Husk, at jeg har masser af lækkert merchandise at vælge imellem. Og du kan finde det hele på beduna.dk. Det er mit bedste dansetrin, det her. Sådan, yes! Hvad laver du? Mor, jeg optager ligesom. Kan du ikke se det? Har jeg ikke sagt til dig, at du skal få et arbejde? Jeg har ikke penge nok, og hvis du skal blive ved med at bo her, så er du nødt til at betale for at hjælpe med regningerne. Jo, jeg har et arbejde, mor. Tag det roligt, også. Virkelig? Ja. Jeg skal være influencer. Du laver sjov, ikke også? Jeg sagde til dig, at du skulle finde et rigtigt arbejde. Du kan ikke leve af at være influencer. Det kan jeg love dig, for jeg kan, mor. Nu skal jeg bare vise hende. Become a famous influencer. Det er det, vi skal i dag. Mor, gå nu ud. Jeg kan godt selv. Jeg har 150 penge, og det koster 40 at fjerne de her kasser. Altså, mor, at det er ikke sådan, der lommepenge fungerer. Du skal give mig 40 penge for at fjerne de kasser. Og så betaler jeg lige 100 for at få en hylde eller en reol. Mor, hun er 2% stolt af mig. Jeg kan godt se, det var måske ikke den største præstation at fjerne nogle kasser og sætte en hylde op. Men alligevel. Men ved I hvad? Vi skal lave noget indhold på den her iMacron. Det er en telefon. Og så skal vi simpelthen arbejde på at blive den bedste influencer i hele verden. Hvad er det her? Hvad i alverden er det her? Jeg har lige lavet en video, hvor jeg danser til noget rigtig dårlig sang. Okay, hvis det er det, der hitter i øjeblikket, så lægger vi det op, ikke? Upload en video, sådan. Jeg hedder ikke Beduna Hai på TikTok. Der hedder jeg enten Beduna eller den nye Beduna Rosa, som jeg kommer til at uploade virkelighedsting på fremover. Nu ser jeg har 5 fans. Jeg er der næsten, mor. Lige om lidt. Jeg optager en mere. Mig, der hilser på min matematiklærer, efter jeg har bedt til, at hun ikke ville dukke op. Aha, det var mega sjovt, det der. Det var mega sjovt. Vi uploader den. 2 trending videoer. 11 fans. 13 fans. Og 2 penge. Jeg skal bare... Okay, jeg skal lige opgradere noget, ikke? Vi skal have bedre videokvalitet, og så skal vi tjene flere penge. Okay, den er faktisk god, den der, ikke? Så får vi nemlig 2 penge per visning. Okay, det lyder faktisk som enormt godt betalt arbejde. Øj, hvor kunne det være lækkert. Hvis den her video, du ser lige nu, den ville få 2 penge per gang, den var blevet set, hvor mange penge ville den så have tjent indtil videre? Skriv lige som kommentar. Du kan jo se ned under videoen, hvor mange visninger den har. Nå, når kasseekspedienten ikke kender prisen på den ting, jeg har bestilt. Det er bare så typisk. Det skal vi helt sikkert uploade, det der. Det var et hit. Jeg kan se det. Og vi tjener 4 penge, eller hvad? Altså, jeg håber da, at der bliver ved med at komme penge ind. Mor, gå nu. Du skal ikke kigge på mig, mens jeg laver TikTok-videoer. Når jeg erstatter vandet med Sprite. Det var en god video. Upload. 8 penge. Jeg sagde jo, det var en god video. Vi har 52 penge. Jeg tror simpelthen, det er per sekund, jeg får det der. Eller også er det bare... Jeg får nok bare flere visninger. Nå, vi skal også have en sendspeed. Venner sender i 18 sekunder deres video. No, jeg ved ikke helt, hvad det betyder. Jeg er lidt i tvivl. Man kan købe nyt tema for Robux. Det behøver jeg ikke. Mig, der slapper af, når jeg ved, at flodsvin også bare er mega chill. Okay, ungdom nu til dag. Altså, det er simpelthen for mærkeligt, det her. Tænk, hvis jeg lavede de samme videoer i virkeligheden, som jeg laver i det her spil. Jeg har fået en gave. Jeg har mange gaver. 132 penge. Plus en film. En gratis film, eller hvad? Plus 198 penge. Ej, det er godt. Så jeg har råd til at fjerne flere kasser. Men vil jeg ikke heller lige opgradere noget? Jeg vil gerne opgradere mine penge, tak. Og så 2 visninger per 5. sekund. Ja, skal vi have. Og den der, jeg ved altså ærligt talt ikke helt, hvad det er, vi gør med den. Men jeg har opgraderet den. Det var det, vi gjorde. Mig, der går på toilettet efter en lang rejse. Eps. Jeg kan se det for mig. Men når jeg har 2 videoer, der skal uploades, jeg ved jo ikke engang, hvad den anden var. Jeg har 110 fans. Ej, det er godt. Mig, når jeg har glemt at trække ud i toilettet. Ja, den skal bare uploades. Jeg er sikker på, at det ikke var min bedste, men den skal bare op, ikke? Jeg får penge nu jo. Efter alt, hvad der er sket, og du stadig smiler. Det er sådan lidt random, det her. Jeg ved ikke, hvor jeg får alle mine idéer fra. Nu har jeg råd til at fjerne kasser herover. Altså, hvad er det her? Gold Award. Det er, når man har fået fans. Så det med hjerter, det er, når man har fans. Så fordi jeg havde opnået 200 fans, så har jeg fået en guld award. Jeg ved dog ikke lige... Nå, det er den der. Det er ligesom sådan en playbutton. Tænk, hvis man fik en playbutton, når man havde 200 subscribers. Så ville alle jo have en playbutton.
så ville jeg have en playbutton på min nye kanal, som jeg lige har oprettet. Det er den, der hedder Beduna Rosa. Hvordan det føles, efter jeg har hjulpet min mor med at købe ind. Altså, det er nemt, det her. Det er det jo. Lad os uploade den. Mor, nu hun vil efterlade mig alene i butikken. Jamen, den skal op. Op med den. Okay, så nogle gange så laver jeg bare det samme om og om igen. Det er jo også vejen frem. Nu tror jeg gerne, jeg vil opgradere det der med pengene igen. Flere penge. Min bedstemor, når hun siger, at jeg er smuk. Så jeg har bare lige haft videooptagningsmarathon og har lavet 8 videoer i træk. Oh my god. Jeg har over 500 fans nu. Jamen, lad os bruge vores penge. Jeg skal da have. Det er lige meget med sofaen. Vi starter med planten. Oh, wow. Mor er herrestolt af mig. Fordi nu har jeg en plante. Gud, jeg kan købe en ven. Ej, det føles lidt snyd. Man kan da ikke bare købe venner. Kom nu, vi gør det. Hej, Står du og hjælper med at lave videoer? Ej, hvor godt. Altså, tjener jeg også penge på det? Nå, det er det. Det betød det der med, at venner sender videoer hurtigere. Altså, kan jeg vide, om det her er en af de venner, jeg har i Roblox? Det kunne jeg godt forestille mig. Hvis det her det er dig, så skriv lige en kommentar, ikke? Kan jeg ikke våge at påstå, at jeg kan genkende folk ud fra deres Roblox-avatar? Nå, det koster 5.000 at fjerne de kasser der. Ej, men det bliver da et vildt hyggeligt hus. Det er da en mega sjov måde at lave en tycoon på, det her. Oh my god, jeg har en sofa! Det er en hjørnesofa. Back to the grind. Vi er nødt til at optage nogle flere videoer. Ej. Hallo. Er du faldet i søvn? Hallo. Dum. Vi var i gang med noget. Du kan ikke bare stoppe med at lave videoer. Hvis du bare går der og bliver doven og stopper med at lave videoer, så kommer vi jo aldrig til at få et lækkert hus, og mor bliver aldrig så stolt af mig. Det kan jeg ikke finde mig i. Nå, op og upload videoerne. Det var ikke her, det var opgraderingen. 14 videoer har vi, og jeg tror altså, jeg tæller dem med, som min ven laver. Ej, det går så godt, det her. Jeg tror simpelthen, vi opgraderer lige pengene igen, ikke? Og så opgraderer vi også lige videokvaliteten. Så får vi også flere visninger. Det vil vi gerne. Ej, der er kommet flere gaver. 147 ekstra fans. Og 520 penge. Okay. Vi skal helt sikkert opgradere noget mere, ikke? Vi opgraderer så meget, vi lige kan slippe af sted med også den der. Fordi hun er godt nok lidt langsom, hende vennen der. Det tager... Hallo! Nu sover du igen. Op med dig, mand. Lige en med stegepanden. Lige smisken. Det så du ikke, mor. Jeg er sød ved mine venner. Og hun hjælper, fordi hun gider. Og hun har lyst, ikke også? Og jeg har 1440 fans nu lige nu. Så jeg skal nok blive influencer. Vi har 19 videoer, vi kan uploade nu. 19 trending videoer! Og der blev ikke sagt trending videoer. Måske er det trending, der står derovre. Tror I, det er trending? Hun ser ikke helt sådan ud, men det ligner da ret godt, ikke? Jeg ved i hvert fald, at hendes ben har set sådan derud en gang. Stop lige med alarm. Nå, skal vi fjerne de kasser, der ligger herovre ved hende? Ja. Men står du og laver videoer i køkkenet? Altså, der er ikke et køkken endnu. Vi skal lige købe det først. Jeg fjerner de kasser her. Og så koster det 30.000 at fjerne de næste. Nope. Vi skal have tv. Sådan. Og nogle billeder. Det er mig og mor. Er du stolt af mig nu, mor? Og et lille bord her. Hov, nej, nu er du faldet i søvn igen. Få den der op med dig lige med en træfork, mand. Nu skal vi have køkken. Så. Hov, ej. Nej. Jeg kom til at købe noget, jeg ikke havde planlagt. Hvad har vi her? 760 penge. Det var lige det, vi skulle bruge. Så skal vi også have køkkenbord, ikke? Family trip. Hvad er nu det for noget? Nå, så det er et billede fra en rejse. Det er ikke en rejse, jeg har købt. Og jeg føler mig måske en lille bitte smule skammet. Jeg laver nogle flere videoer. Vi har 24 videoer, der bare venter på at komme ud og blive virale. Åh, wow. 2.910 fans. Det er det, vi har. Vi vil gerne have flere penge. Vi vil gerne have bedre kvalitet. Og flere penge igen. Det bliver ved. Men bedre kvalitet igen så. Vi burde nok også godt opgradere den her lidt. Jamen, det gør vi også lige lidt så. To gange. Er du nu faldet i søvn igen? Du er altså en udulig medarbejder. Eller ven. Du fik lige en med træforken, ikke også? En guld award kan vi få, når vi har 5.000 fans. Men kan vi købe fans? Ej, det gider jeg ikke, det der. Det er ikke fair. Vi må arbejde for det, ikke? Lad os lige smide nogle videoer mere afsted. 12 videoer har vi her. Er der noget, vi skal opgradere? Jeg har 9.000 penge, men jeg skal altså bruge 5.000 til noget andet. Så jeg bruger lige lidt.
Fordi jeg så lige, at jeg kan fjerne de her kasser nu, og så kan vi komme op ovenpå. Oh my god. Jeg ved ikke, hvad der er bag den dør, men det koster 80.000 at låse op for den. Hallo? Skal du lige have en med træforken? Det er ikke en træfork. Det er jo bare sådan en, man bruger til hø. Det hedder ikke en træfork, gør det? Er det ikke kun, når det er under havet, det hedder en træfork? Nej, det ved jeg ikke. Måske hedder det en træfork. Hvad har vi heroppe? Der kan jeg fjerne flere kasser. Det er da ikke fair. Jeg har lige... Der er ikke andet end kasser heroppe. Jeg har lige betalt kasser for at kunne komme herop. Eller fjernet. Jo, jeg betalte for kasserne. Plus 5 videoer. Plus 1.690. Oh my god. Men kommer der så overhovedet flere gaver nu? Jeg fik her mange penge. Lad os fjerne dem her. Så kan vi købe en plante. Nej, hvor dejligt. Mor er 33% stolt af mig. Og jeg skal tænke på hylden her. Nogle kasser her. Et specielt hjørne har vi simpelthen ikke råd til. Men de der kasser, de skal væk. Og så er der simpelthen klar til, at vi kan begynde at pynte derop. Men vi har ikke råd endnu. Oh my god. Elias, du kan da ikke bare crashe min TikTok. Hvad for? Nej. Nu opdager han, jeg har glemt at trække ud i toilettet. Elias, skal du lave en TikTok? Ved du, du fortsætter bare ikke. Du laver videoerne. Nej. Og så håber jeg ikke, du er lige så doven som hende her, så bare bliver ved med at falde i søvn. Så får du nemlig også en med træforken, ikke også? Ej, vi har mange videoer, der skal uploades. 16 styk. Det er længe siden, vi har tjent nogle penge, men det er simpelthen, fordi der er gået så lang tid siden, vi har uploadet nogle videoer. Nødt til at fortsætte. Altså, er det bare mig, eller får jeg bare mange flere visninger, når Elias han er med i mine videoer? Tror, det er meget godt, at jeg lige laver en hel masse videoer, mens han lige er forbi her. Det er altid godt for visninger, når der er sådan en mystisk fyr i baggrunden. Men hvordan er han kommet ud af sit eget lille studie og kommet hen til mig? Det er jo egentlig et godt spørgsmål. Jeg har aldrig været ude fra det her lille hjem. Lad os uploade videoerne, og så lad os opgradere lidt. Hvor mange penge har jeg? 16.000! Okay, vi skal helt sikkert opgradere et par stykker her. Det er det, vi arbejder på nu, og den der måske også. Okay, vi har ikke råd mere. Så hvor lang tid tager det dig at uploade videoer nu, eller sende den til mig? Jeg tror, det tager en 8-9-10 sekunder. Nu faldt du i søvn igen. Skal du have noget energidrik eller hvad? Smash! Der er energidrik hernede faktisk. Oh my god. Det er det dyreste i verden, og i øvrigt, så er det ikke sundt for dig. Så lad være med at drikke det. Hvor er Elias henne? Jeg kan da ikke lave TikToks uden Elias står i baggrunden. Oh my god, jeg har lige opgraderet det, og nu har jeg monetization på max. Så er den der også på max. Så må vi jo også bare have den her på max, hvis vi har råd. Det har vi ikke. Jeg er lige akkurat ikke råd. Ej, jeg har lige fundet ud af, at jeg kunne slå de her pile fra. Hvor er det dejligt. Hvor ville jeg ønske, jeg havde gjort det noget før. Og hvor ville jeg ønske, jeg havde fået min guld-award noget før. Prøv lige at se. Oh my god. Mor, hvis ikke jeg er influencer nu, så ved jeg simpelthen ikke, hvornår jeg er. Har du set den der kæmpe store award? Den er dobbelt så stor som mit hoved. Jeg er en kæmpe succes, og min mor, hun vil bare ikke indse det. Altså, jeg synes altså snart godt, mor må være stolt af mig. Jeg har helt vildt mange penge. Jeg har snart fyldt hele vores hus ud. Eller i hvert fald lidt af det. Lad os lige gå op ovenpå. Der er flere ting her, vi skal... Der er det specielle hjørne, ikke? Oh. How about I eat some beans with you? Skal jeg ikke æde nogle bønner sammen med mig? Gud, der er en anden ven! Nej, hej! Hej! Det er en anden ven. Hun laver også videoer til mig. Og de bliver sendt til mig på 3 sekunder. Oh my god. Jeg bliver jo rig nu. Ui, 41.000! Hvor har jeg fået alle de penge fra? Der er en, der har lavet en rigtig viral video, og det er ikke mig. Og altså, nu kan vi jo bare fylde det her rum op, ikke? Mor, du bliver så stolt af mig. Jeg har en tredje ven her. Ej, se! Altså, er det her også en ven, jeg kender? Og er det her en ven, jeg kender? Du må lige skrive, om du er ven 1, 2 eller 3. Og lige om lidt, ikke? Så har jeg 15.000 fans, og så kan jeg få en platin award. Ej, sover du nu? Jeg kom lige til at tænke på, at... Altså, jo flere venner jeg har, jo flere skal jeg også rende rundt og banke i hovedet med bat, og jeg ved ikke hvad. Ej, det er dejligt, de bare sender videoer til mig, så behøver jeg ikke ordne det hele selv. Det er simpelthen så lækkert. Der er ikke noget, jeg kan opgradere. Stadig ikke. Men til gengæld, så kan man begynde at købe ting, ikke? Jeg låser op for den her. Vi skal have en have, tror jeg. Ja. Men ven 8? Jeg tror, jeg har sprunget noget over. Måske. Ven 9? Hvor er ven 4, ven 5 og ven 6 og ven 7? Gud, jeg kan komme ud her. Ah, så de andre, de bor lige ved siden. Ej, Elias er stadig... Han er stadig. Han er også bare travlt med at være influencer. Så kan vi gå her og kigge ind hos folk. Hun har en anden ven derovre. Nej, det er ikke mig, der står og kigger ind af dit vindue. Det skal du ikke tænke på. Jeg står ikke og kigger ind af dit vindue. Nej, nu sover de alle sammen. Nej, op med jer, mand.
Vi tjener jo ikke nogen penge, når I går og falder i søvn på den måde. Ej, utroligt. Nå, nu skal vi have vores Platin Award. Sådan. Wow. Altså, jeg behøver ikke engang optage nogle videoer selv. Jeg skal bare gå tilbage og uploade dem, som mine venner optager. Og nu har vi altså også råd til at låse op for den her dør. Hvad kan vi herinde? Der er en anden Platin Award. Ej, hvad med du? Ej, hvad er du for en? Ej, det er lidt spooky det her, faktisk. Skal vi lige fjerne nogle kasser her? Ej, der var ikke en ven, jeg kunne låse op for. Jo, jamen her. Ej, der var også bare en green screen. Hallo? Tjener jeg lige nogle penge derop? Fjern de her kasser. Ej, der er heller ikke nogen venner herinde. Måske bag den sidste. Så lad os lige se, hvad der er i de sidste kasser her. Ej, der var bare en green screen. Det var da ligegyldigt. Nå, så lad os købe en hylde. Så blev mor lidt mere stolt af mig. Jeg gider altså ikke købe alle de green screens. Det er mega dyrt. Men måske skal jeg købe en green screen, før jeg kan købe den der ven. Jeg køber lige en green screen. Ja. Så det her, det er sådan en lille slavekælder, jeg har det her. En green screen der med en ven, der står og laver videoer for mig, og det kan vi simpelthen fortsætte med. Jamen, det skal vi have. Det skal vi. Vi køber en green screen. Alle de andre green screens så for dyre. Den der. Nej. Det ville måske have givet mere mening at købe vennen først, som også kostede 20.000. Ja. Jeg tror, mine venner er faldet i søvn. Der kommer ikke rigtig flere videoer. Hallo, hvad foregår der? Op med dig, mand. Sådan der. Upload, og så skal vi simpelthen bare ud og bruge nogle penge. Men det var derinde. Vi skal ind og have flere venner, ikke? Ej, de er faldet i søvn igen. Det er simpelthen løgn. Nu køber vi nogle nye venner. Halløj. Ej, er det dig der? Eller er det bare tilfældige venner? Altså, jeg ved det ikke. Jeg synes, det kunne være mega fedt, hvis det er venner, som jeg har i Roblox. Det kunne det godt være, fordi der er bare en, der ser basic ud. Hvis de skulle gøre noget ud af at få folk til at se særlige ud, så ville de jo ikke vælge den der. Det er bare basic. En green screen. En ven. Oh my god. Girl, hvor er dit hoved? Men jeg synes, det er lidt irriterende, at vi skal herind for at vække dem. Fordi der skal man ligesom sådan igennem en dør. Det er lidt træls. Hallo. Vågn op. Hvad i alverden? Holder vi pyjamasfest herinde, eller hvad? Altså, det kan godt være, jeg er en lidt hård chef, men man kan ikke sove på arbejdet. Det kan man simpelthen ikke. Ej, jeg har mange penge nu. Vi skal lige have en ven der. Ej, hvor er du fin. Og så et motiverende billede. Jeg går ud fra, at siden det er så dyrt, at det er noget, der motiverer dem. Work hard, play hard. Kig på ham, den flotte mand på billedet. Vent, er det Emil? Det ligner rimelig meget Emils Roblox-figur. Bare noget mere hakket, ikke? Hvorfor hænger Emil på min væg? Hvorfor skal alle de her damer stå og glo på min mand? Ej, det er også for ulækkert. Det gider jeg. Ej. Jeg er sikker på, at han vil elske det. En sofa, så kan de også slappe lidt af. Jeg håber ikke, det betyder mere sovetid. Det gider jeg ikke. Vi har 47 videoer, der venter nu. De skal bare afsted. Smid dem. Og så tror jeg simpelthen, vi går ud. Okay, så ven 9 koster 100.000 og 90.000 her. Vi køber ven 8. Sådan. Det er altid bedre at købe de ting, som der giver dig flere penge først. Eller flere videoer. Jeg burde også købe en, som uploadede for mig, men det kan man så kun gøre for Robux. Auto-upload. Det kunne være smart, ikke? Det kunne det da. Jeg gider det bare ikke. Hov! Hej, Krille! Er du kommet ind i mit hus? Altså, du kan også bare stille dig op ved en green screen et eller andet sted. Så kan du bare lave nogle videoer, så sender vi dem afsted, ikke? Op med dem. Der er ledigt hernede. Så vi køber lige en haveven mere, ikke? Ej, det er min rigtige Roblox-venner. Det kan jeg se, fordi hun har en af mine nye trøjer på. Prøv lige at se. Så står vi bare her med de samme trøjer på. Eller min, den er så blå. Jeg havde den der på i går. Nu er jeg simpelthen blevet bekræftet i det. Hvor er det fedt. Det er rigtige venner. Og vågn lige op. Du er da uduelig. Nå, skal vi fjerne de kasser her? Så når jeg har 500.000 fans, så kan jeg købe en sportsvogn. Er det bare luksus? Eller er det luksus? Vi har 50 videoer, der venter. Mor, vi er altså godt på vej. Vi er godt på vej. Jeg har flere fans i det her spil, end jeg har subscribers på kanalen. Hvis du synes, jeg skal overhale det her tal, så husk lige at abonnere, ikke? Krille, har du ikke optaget nogen videoer endnu? Jeg er sikker på, at det der dovendyr, det er noget, der giver visninger. Hvor lytter du af? Hvad foregår der? Hvad er det her egentlig? Så når vi har opnået 100% af det her, når mor hun er tilfreds, så er der mere. Så er det far, der kommer hjem. Okay, det er lidt spændende. Vi skal da lige ned i vores kælder her og have vores Platin Award. Wow. Lad os gå ind og indrette lidt i det her rum. Men jeg kan også godt købe en sportsvogn for 800.000 penge, men jeg kan få en anden sportsvogn, hvis jeg har 5.000 fans. Hvordan giver det mening? Og så indretter vi haven. Hallo? Oh my god. Så skal vi lige have en væggerunde. Vi skal have noget vand i poolen, ikke? Det er vi nødt til. Så skal vi have nogle poolobjekter. Kan man hoppe på den? Nej, det er bare sådan en fake hopper.
Men jeg stod lige og hoppede i takt med min mor. Jeg tænkte, hvad foregår der? Nå, 50.000 på en statue. Hvad er det for en statue? Hey, dig. Ja, jeg snakker til dig. Hæ? Hvem er du? Jeg hører, du har optaget dig selv, der danser til en sang for penge. Og du vil gerne vise din mor, hun tager fejl. Jeg ved ikke, hvem du er, men du er sindssyg. Kalder du mig sindssyg? Du snakker til en hamburgerstatue med en mustache. Han vil give mig noget hjælp, ham her hamburgerstatuen med et overskæg og hat på. Hvis jeg betaler 25.000. Okay. Så hvis jeg betaler 25.000, så trender mine videoer i 15 sekunder mere. Og hvis jeg betaler 25.000 mere, så har vennerne energi til at arbejde et minut mere. Og det manglede altså også bare. Okay, de to vil jeg gerne have. Den der speed potion, den er jeg sådan ret ligeglad med. Tak for hjælpen, du. Op med dig. Det var en god hjælp. Jeg kan altså ikke huske, hvornår jeg sidst har optaget en video, men der er 106 videoer, der bare ligger og venter på at blive uploadet. Og så gør de det bare for mig. Det er simpelthen for nemt at være mig, mor. Bare se mig nu, ikke? Leder af en topvirksomhed. Jeg synes bare, det var så nemt i virkeligheden. Vi skal have en trampolin. Så hopper vi, mor. Altså, umiddelbart så virker det som om, at det eneste, jeg mangler at købe, det er den der sportsvogn. Og så også selvfølgelig den anden sportsvogn. Men altså, 500.000 fans. Jeg har lidt over 100.000 nu. Der går måske noget tid. Altså, lige om lidt har vi råd til at købe den der bil. Og mor, jeg føler altså lidt. Hvis man har købt en sportsvogn for penge, man har tjent på det her, så har man altså made it, ikke? Så er man blevet den gode influencer. Altså, jeg vil sige, jeg har ikke selv købt en sportsvogn i virkeligheden. Jeg har købt en brugt Skoda Fabia fra 2011. Ikke noget særligt. Så jeg vil nok sige, at det her, det er en kæmpe succes. Også selvom jeg får andre til at gøre det. Det er der altså rigtig mange, der gør. Laver sådan et helt hold og har ansatte og sådan noget. Det er bare mig, der gør tingene helt alene. Men nogle gange, så ville det være nemmere at have nogle ansatte. Okay, er I lige klar til, at vi skal tjene de sidste penge her? Kom så. Kom så. 95.000. Åh, kom så. Kom så. Kom så. 800.000. 100% i stolthedsmeter. Mor, er du stolt af mig nu? Det tror jeg da, hvis nok hun er. Men har du lyst til, at jeg skal prøve at spille chapter 2? Så skriv det som kommentar. Og ellers så skal du i hvert fald have tusind tak, fordi du har set med. Ha' en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej hej.